Jeg hedder Line Børsting. Jeg er kvalitetskoordinator i kvalitetsafdelingen. Jeg arbejder med kvalitet og opretholder vores kvalitet på abonnementssiden. Vi har både en løssalgsside og en abonnementsside, og jeg sidder med abonnementet. Jeg startede med at arbejde nede i styringen. Styringen det var en afdeling, hvor det var, vi sad og tog over fra nattens drift. Vi leverer jo om natten, så når distributionen var slut på løssalget, så mødte vi ind sådan ved 5-tiden eller 6-tiden, og så overtog vi ligesom nattens arbejde og fulgte op på alt det, der var sket om natten, og havde kontakt til vognmændene, og forhandlerne ringede ind, hvis de manglede noget, så skulle vi sørge for at kontakte vognmændene og have kontakt med dem, sådan at det blev leveret, det der manglede. Jeg synes, det er spændende, fordi at, der sker noget nyt hver dag, når man kommer på arbejde. Man ved aldrig, hvordan dagen ser ud. Det kan være, at der er noget, der har kørt helt i hegnet, eller en trykkeri, der har været nede, og så er der forsinkelser. Men man ved aldrig, hvad der sker, så det er altid spændende at komme ind. Jeg kan godt lide at se, at der sker noget, at jeg gør en forskel. At folk ringer, og så løser jeg noget. Altså, jeg hjælper folk. Det sætter jeg rigtig stor pris på. Det giver mig lidt værdi i hverdagen, synes jeg. Mit forhold til kollegaerne her i Bladkompagniet er rigtig godt. Det handler også om, hvordan ens egen tilgang er til kollegaerne. Og jeg synes, jeg har et rigtig godt forhold til alle mine kollegaer. Jeg synes, det er et rigtig dejligt arbejde for en virksomhed, hvor at man kan alle kollegaernes navn. At det ikke er sådan en kæmpe virksomhed, men at man godt kan gå ned og lave fis. Hvem som helst, der kommer på gangen, kan man lige give en god bemærkning. Jeg synes, det er en rigtig god arbejdsplads, og jeg er rigtig glad for at være her. Jeg synes, der er nogle dage, hvor man tænker, ej, jeg tror lige, at jeg skal finde et andet job, eller altså, det er skønt. Det er det bedste.